godmorgen til jer derhjemme. Nu er det blevet ny den dag i dag. Det er nemlig blevet den dag, hvor vi skal hjem af. Ja. Ja, og det er 10 timer køretur. Ja. Ja. Så far bærer lige tingene ud i bilen. Yep. Skal jeg hjælpe dig, far? Skjold. Super. Nu gør vi sådan her. Der kom sådan en her, tror jeg. Sådan. Jeg skal bare lige tjekke, den kan lukke. Ja. Kan den godt. Okay. Men så vi bærer tingene ud, og så skal vi finde noget morgenmad, far. Ja, altså du har jo fået noget ostekage, men ja, vi skal have noget morgenmad. Ja, så vi ses bare, når vi er ved bæren, far. Ja. Ja. Vi ses, når vi er ved bæren. Ja, nu har vi fundet noget morgenmad. Det bliver jo McDonald's. Ja, Ja. det gør det. Så ja. Vi er lige sådan uden for Køln et eller andet sted her. Så nu får vi os noget, og Emil han har spurgt efter pandekager i lang tid nu. Så det burde kunne lade sig gøre at finde nogen nu her. Ja. De har stadig morgenmad på McDonald's i Tyskland jo. Ja, okay. Ja, men vi ses, når vi har fået noget morgenmad. Ja. Når vi har fået morgenmad der. Vi ses. Nu har vi fået mad, far. Ja, og vi er i gang med at spise. Hvad har vi fået? Vi har fået McMuffins, og vi har fået mini-pandekager, og vi har fået croissant, og der kommer en croissant mere, og noget apfelschorle, og noget kaffe. Ja. Ja, sådan. Det er bare fantastisk. Så ses vi så efter vi har spist. Nu er vi blevet færdige med at spise, far. Ja. Og hvor skal vi hen nu? Ja. Ja, vi kører ud mod motorvejen igen, og så er vi på vej mod Danmark. Ja. Der er et godt stykke vej. Ja. 10 timer. Ja, altså nu har vi jo kørt lidt af det, så nu er der ikke længere tid. Ja. Så nu er der 9 timer og 20 minutter. Okay. Super. Dot. Nå. Så er vi på vej hjem af. Ja, nu skal vi nemlig have noget frost, far. Ja, en sen frokost. Nu nåede vi endelig ind og lige vende omkring det ydre Hamburg og fundet os en McDonald's.
og så får vi spist, og så vi kan komme videre. Vi er blevet forsinket, der var kø. Ja, så vi ses bare, når vi har fået noget mad. Ja, der. godt. Nu har vi fået noget mad. Hvad har du fået, far? Jeg ved det ikke, Emil. En eller anden stor burger. Nå. Du ved ikke, hvad du selv bestiller. Nå, jeg har i hvert fald fået filofisk. Ja, og cola. Og så der en æbletærte. Ja, det har du fået. Ja. Super. Vi ses efter vi er. Nu er vi blevet færdige med at spise. Ja. Ja. Så fik vi lige en gang McDonald's igen. Yep. Dem kan man jo finde alle vegne. Ja, men der er lidt noget andet, de sælger i Danmark. Ja. Ja, de har æbletærte. Ja. Men ja, nu er vi bare på vej hjem. Ja. Ja. Yes. Vi kom frem til gård. Ja. Og far, vi skal slæbe alle de ting over i bilen. Hvad synes du har været bedst med ferien, far? Porsche. Ja. Det synes jeg virkelig også. Det var hurtigt, vi tødt. Ja, nemlig. Yes. Jeg tænker bare, at vi slutter af der nu. Ja, og ses vi jo i den næste video. I skal huske at like og subscribe. Abonner på min kanal også. Og ses vi bare i den næste video. Vi ses i den næste video. Vi ses, hej!